og herrer. Det er blevet jul! Nej! Velkommen til et helt, helt særligt afsnit, hvor Sofie, hvor jeg fryser. Ja. Jeg synes, det er rigtig koldt. Vi skal ikke komme et sted. Ud i regn og sneen. Nej, lad os gå herind. Lad os gå ind i skoven. Vi skal ikke se, om vi kan finde noget. Ej, alle de mange træer, de dækker, så vi ikke... Nej! Sådan. Jeg kan ikke se, hvad jeg laver. Du kan ikke se, hvad det er. Det kender jeg godt, Sofie. Sådan der. Super. Okay. Skal vi komme videre? Ja, det skal det. Hvad, Sofie? Er du okay? Jeg lavede et hul midt i det hele. Hvilket hul? Kom lige tilbage. Hvor er du? Creeper! Og edderkop! Det er farligt derude, Sofie. Okay, det... jeg tager lige UI tilbage, og jeg prøver at komme op. Det er koldt, og det er farligt. Hvor er du? Jeg er her. Nå, det der hul. Ej, det er koldt. Puh, ej, jeg fryser og sådan. Hvis bare at det var, at der var sådan en bygning, som at du... Nej, se, Sofie. Nej. Hvad er dog det? Ja, hvor fint. Prøv at se. Nej, der er Benedikt. Vores nye pingvin, man kan ikke lige se navnet, men han hedder Benedikt. Benedikt, kom op med. Penguin. Er du okay? er det meget svært at sige pingvin på engelsk? Ja. Okay, færdig. Jeg kender det godt. Penguin. Mine damer og herrer, velkommen til Awful Miners julespecial. Skal vi gå indenfor? Gå nu indenfor, helvede. Da. Og Sofie, så er det meget vigtigt, når man kommer ind, at man lige starter med at tage overtøjet af. Så hvis du lukker døren efter sig, Sofie, det synes jeg lige. Bare fordi det er juletid, kan man godt lige have manerende i orden. Så hvis du højreklikker på en eller anden her armor stand, og så kan du bare shift-klikke og så lige tage alt dit overtøj af. De dragede der, mand. Og kæft, det gør. Velkommen indenfor i den lille, hyggelige julestue. Og jeg har min hat på igen. Yay, jeg har min hue på. Ellers så skulle vi starte forfra med at optage det hele, hvis... ja, det jeg er også rigtig glad for nu, at du har det hue på. Kom indenfor. Jeg har pyntet lidt op. Jeg har lavet lidt julehygge. Nu skal du se, der er noget kakaomælk, som ligger her og fylder på bordet. Cookies! Der er lidt cookies. Cookies! Du kan faktisk højreklikke på dem, og så kan du tage cookies ud af... Cookie! Ikke nu, jeg er ikke så sulten. Ja. Og så er der noget glas på koldt mælk herover. hvis man også bliver tørstig og skal have lidt til kæren, ikke? Jeg har desværre ikke, jeg indrømmer gerne, der er ikke noget specielt i pakkerne. Det er sådan den meste pynt. Men Sofie, jeg synes faktisk bare, at vi skal fejre vores lille julespecial ved at sætte os ved vores stol. Okay. Bum. Og så kan det være, at vi lige skal trykke F5, så det bliver lidt mere studieværksagtigt. Ja, præcis. Og så vil jeg tage noget andet i hånden end... Okay, sådan. Jeg gider ikke sidde hele vores julespecial og have en zombie-hjerne i hånden. Det tror jeg bliver lidt akavet. Sofie, jeg synes, vi skal sidde og snakke lidt om alle de... Jeg hopper tilbage her. Jeg synes, vi skal sidde og snakke lidt om alle de gode, afsnit, vi har lavet i vores kære-serie. Og hvor meget der er sket, siden vi startede. Ja, huha. Mange afsnit siden. Kan du huske vores allerførste afsnit? Åh, det er mange årtier siden. Det var dengang, man var ung. De gode gamle dage. Hvor vi havde ingenting. Seriøst, vi var bare en bakke. Det var en bakke med en masse træer. Ja, og så der er sket meget på den bakke siden. Den bakke findes ikke mere. Der står mit heksehus nu. Netop. Men skal vi ikke lige se et klip fra vores første afsnit? Jeg tænker, Sofie, at vi bare starter med at fælde nogle træer og grave noget jord, og så laver en lille jordhule. Altså, lave en top, og så begynder at grave os nedad, så det her lille bakketop bliver vores hjem. Men jeg tænker om bakketoppen, altså det er mere sådan, fordi det eneste, vi rigtig skal bruge selve jordhulen til at starte med, det er udelukkende bare en indgang til at kunne lave en mine, så vi kan komme ned under jorden. Det er det, jeg mener. Så det er måske dumt at gøre det på toppen af en bakke, så vi alligevel starter med at mine igennem et bjerg, før vi overhovedet kommer ned. Nå, okay. Så er det bedre at bygge det lige vand over i vandskorp. Du har ret. Så vi går herhen. Vi går herhen ned. Åh, Jesus. Men som sagt, der er rigtig mange forskellige ting, man kan lave og så videre. Og er du ved at dø? Jamen, nej. Jeg kan høre skelet. Jeg kan se skelet.
Teamwork! Gruppepres! Jeg havde håbet lige, at jeg kunne få mig. Som sagt, der er rigtig mange forskellige ting, vi kan lave, og en af tingene, eller for at holde styr på alle de forskellige ting, så har vi en questbook. Nej, hvor var det spændende, og hvor var det vildt at se. Fantastisk. Hvor top det hele har set ud. Der har bare ikke været noget som helst. Alt er blevet bygget af os. Ja. Yeah. Vi har været produktive, Sofie. Yeah. Det næste klip, vi har 13 klip i alt, som vi gerne vil vise. Så vi må hellere skynde os. Yeah, skynde os igennem det. Der er ikke nogen, altså, det kan godt være, at julen er børnenes tid og alt det der. Men der er fandme også noget stress på. Så vi skal bare hurtigt igennem det. Ja. Næste klip er nok en af dine lettere berømte catchphrases. som du siger, når du bliver rigtig panikslagen. Hvis der går noget galt, så tryk F9! Så tryk F9! F9 for helvede! Det er noget med, at du kan sidde og komme til at bruge en anden genøjsknap. Men det er fordi, at den kan... Nej! Nu kommer jeg til at gå ud af fullscreen. Sorry. Du har ødelagt det hele, Sofie! Jeg ved, at jeg gør det. Jeg kom til at trykke på F9. Jeg er tilbage! Du har simpelthen brugt så lang tid på at finde ud af, at du har trykket på F. Hvad var det, jeg sagde, du skulle? Jeg sagde, det var en af F-knapperne. Og så lød det sådan, det er ikke den, og så gav du op. Men virkelig, prøv lige at trykke F9. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kommer mig over, at du bare brugte så sindssygt lang tid på at finde ud af, hvilken knap du skulle trykke på. Jeg tror også, jeg endte med at bruge hele tiden med bare at trykke alle knapper på hele tastaturet. Undtagen F9! Undtagen F9! Hvad er det næste klip, Sofie? Der møder vi nogle dejlige villagers for første gang. Mm, og der har vi fået, opdateret vores texture pack og alt muligt fint. Så du bliver en lille smule overrasket over, hvordan de så lyder. Ja. Yeah. Og undrer mig over, der ikke rigtig er nogen robotter til stede. Ja. Det er også meget mystisk. Lad os se klippet. Rimelig stor village, jeg lige har fundet. Rigtig stor village, jeg lige har fundet. Oh my. Oh. Eller. Nej. Hvad fanden er det for en lyd? What? Ser villager sådan meget onde ud i den her? Det ved jeg ikke, de... Jeg ved ikke, om de vil sige, at de ser onde ud, men de ser ret anderledes ud, ja. Ja, de har sådan gule øjne. Jeg kan ikke huske, hvad de har. Er det her villagers? Hvis du kan forhandle med dem, så er det nok. Men det er fordi, jeg synes bare, at det begynder at komme zombie ud med i det hele. Det kunne jeg ikke lide. Det er ikke zombie okay, villagers. Okay, vi går lige derhen. Hvorfor lyder de som Houdini? Så er det villagers. Okay, fint nok. Houdini! De snakker ligesom dem!
Ja, og det er virkelig vanligt. Oh my god, jeg er i Star Wars. Jeg elsker det her. Det næste, der sker, er nok en af de gange, hvor vi død flest gange i løbet af den her serie. Ja! Inden for meget kort tid. Det er det nemlig. Undskyld, Sofie. Det var min lille overvurdering i forhold til, hvor nemt det var med Saiyan Air Guardian. Jeg er helt med på, at man skal være ambitiøs, ikke? Men man skal også være lidt realistisk. Jeg prøvede. Jeg gjorde det så godt, jeg kunne, Sofie. Det er også fint. Det er ikke sket siden, så det er okay. Vi har selv ikke prøvet at bekæmpe Air Guardian siden. Præcis. Men lad os lige se, hvad det var, der egentlig skete. Yeah. Da vi prøvede at besejre Air Guardian. Okay, er du klar? Ja, vi starter med Paxen. Prøv at tage den op igen, og så ind i firkanten. Jeg kan ikke... den fucking kuffer der i vejen. Det er faktisk... Det bliver sværligt. Sorry. Jeg har samlet kufferen op. Fuck. Men... What? Ja, ja, okay, fair nok. Kom herop igen. Please. Ja, okay, tak. Jeg har intet at gå med eller flyve med eller noget. Kommer lige til at gøre noget til. Pis. Okay, okay. Det er, det er faktisk lige for, at det er nemmere at gøre det alene, fordi... Er det ved at dø? Fuck af! Okay, det hjælper ikke så meget. Vi holder bare på den her. Hvad, jeg skulle have taget et eller andet våben, hvor jeg sådan kan skyde ham på afstand i stedet for dig. Shit. Og man er på afstand, det hjælper faktisk. Åh, nu kan han gå opad. Nu kan han gå opad. Fuck! Der skal jeg ikke op! Opad? Fucking twister, mand! Fuck af. Han har meget liv. 160 endnu. Shit. Okay, spis. Kom så, spis. Åh, løb. Åh, du skal fandme ikke. Jeg sagde, vi ikke skulle. Jeg kommer til at dø nu, og vi kommer aldrig op og henter tingene, fordi ingen af os når at slå ham ihjel. Men jeg ved ikke engang, om jeg er noget til skade af ham, eller om det bare var dig, der insisterede på os. Jeg dør lige om lidt. Okay, hvis jeg nu bevæger mig rundt imens, så kan det være, at jeg kan nå at hele lidt. Det kan jeg. Okay, ikke ram den der fucking twister. Nej! Dammit! Get away from me. Det er ret griner, jeg bare stille og lige går igennem en skov, og der er sådan nogle træer omkring mig. Solen er højt på himlen. Nej! Hænderne pakker. Pis! Og så kan jeg bare høre Sofie, der bare banner og svogler som en sømand. Ej, gør det, Kalia! Fucking ting! Slå pukkel! Tise, dreng! Jeg vil ned! Jeg er 100 meter væk. Vi går lige herned. Okay, 101. Okay, kom ned igen. Ja, jeg har lidt endnu, jeg kan klare lidt endnu. Men jeg tænkte mere, så kunne vi gøre det sammen, så går vi op sammen. Jeg prøver at få dine ting samtidig også, det er bare, jeg kan ikke nå det. Jeg kan ikke nå at tage det. Nej! Okay, jeg prøver at komme ned. Prøv at komme ned, men han vil ikke lade mig! Nej! Fuck! Hvis vi ikke skulle have gjort det! Og vi skynder os hastigt videre for denne forfærdelige Air Guardian, som jeg ikke gider snakke om mere. Til nogle dejlige pirater. Vi fandt en båd på et tidspunkt, som vi skulle da erobre. Jeg kan ærligt selv ikke huske, hvor fandt den båd er lige nu. Han er det stadig i verden. Der er ikke så mange pirater på båden mere. Så det skal vi da bare videre til. Det bliver meget spændende. Meget spændende til alle jer, der ikke har set vores farlige piratfærd. Splitter mine bremser af! Okay. Nå, hej. Hello, Gripper. Nu kommer der fandme en båd også ud. Druknede han? Kommer der båd ud? Ja, der er en båd lige der. Nå. Hey, der er døren. Her. Hey, au. Men okay, men herhen, vi skal ind bag båd. Er klar? Der kommer en der. Pirate gunner! Er der pirater frem? Jamen, det er det, jeg siger der. I'm not going in there. Hvordan fanden kan jeg tage så meget skade af de her tosser?
når jeg har mit armor på. Okay. Okay, der jeg tror jeg der er sikkert nu. Nogenlunde. Men jeg har ikke nogen torch, skal der ikke komme ind og skyde noget lys op? Angreb! Attack! Ja, du kan godt komme ind nu. Goddammit. Okay, yep. Wow. Eat my cookie! Firma cookie! Pas på, jeg har kage! Hvad ved gunner? Gå væk, gunner! De der gunner er næsten mest irriterende, fordi... jeg er ret hurtig, så jeg kan hoppe. Pas på, baby, der! Okay, så er der bare en tilbage. Why do they have cookies? I don't know. Okay, jeg lyser lige op herhen. Det er de pirater, sgu da. Hvorfor fanden har pirater cookies? Siger der sig selv, gør det? Nej. 7 have. Chokolade. Okay, er vi klar til... Nej, jeg lyser lige op, så der begynder at spawn til den. Ja. Og jeg har lige spist min kager, så jeg forhåbentlig får lidt mere liv. Kan du... Nå nej, du har ikke den der regen. Jeg kan faktisk godt bruge den der regen spell, hvis du har lyst til en anden god gang. Jeg synes faktisk, det er meget god. Ja, gør det nok.